rigtige skridt, jeg tager nu. Fordi at, hvad betyder det, hvis jeg vælger noget forkert? Hvad betyder det så for det navn, eller hvad man kan sige, jeg er på vej til at skabe? Jeg hedder Malene Klintborg. Jeg er 34 år. Jeg har butik på Jægersborggade. Jeg arbejder som smykkedesigner, selvudlært. Min baggrund er, at jeg er uddannet arkitekt, og det er jeg på Kunstakademiets Arkitektskole i København. Der er jo rigtig mange af de tekniske færdigheder, som jeg har lært på arkitektskolen, som jeg faktisk stadig bruger. Altså det er både håndværksmæssigt, fordi at jeg har lavet meget modeller af arkitekturen, hvor at jeg brugte nogle ting, altså loddet for eksempel. Det var så godt nok ikke i sølv, men jeg loddede i andre metaller og svejsede, og det er selvfølgelig bare sådan en stor skala, kan man sige, at lave smykker. Så der er sådan masser af ting, jeg har lært inden for arkitekturen, jeg synes, jeg kan genbruge i smykkeverdenen. Jeg har sådan set altid under mit studie været interesseret i at lave ting, der sådan, ja, var æstetiske, og jeg dyrkede formgivning og æstetikken. Men har også haft interessen på den anden side, det er den mere sociale ladning af, hvad arkitektur skal bruges til, og de samfundsmæssige spørgsmål omkring det. Og det var sådan den retning, jeg var gået rigtig meget ved at arbejde som konsulent. Og så tror jeg, lige pludselig blev jeg havde bare abstinenser for at få nogle materialer mellem hænderne, og for at lave noget, der var meget mere formgivningspræget. Og så sagde jeg op, og så granskede jeg mit hoved for, hvad det var for ligesom et produkt, jeg kunne få lov at lege med, og hvor jeg kunne følge processen hele vejen fra ligesom designfase, idé og designfase til at have det færdige produkt, og selv formgive produktet, altså håndværket i det. Og så kom jeg til at tænke på, at jeg havde lavet smykker engang som teenager. Så tænkte, det kunne sgu være fedt at prøve igen. Og så tog jeg nogle kurser, og så fandt jeg ud af, at det var faktisk ret god til. Og så har jeg kørt løs med det. Der er nogle ting, som der er udfordrende ved at være 5 mennesker, der har butik sammen, fordi at vi fungerer under et fælles navn, Ladyfingers, men vi er også 5 forskellige designere med hver vores brand, og gør det også lidt på forskellige måder, og til tider også på forskellige niveauer. Men så er det også bare rigtig fedt at komme på arbejde, og der er nogle mennesker, som man bliver inspireret af, og man kommer ned, og så er der en af de andre, der lige har ændret noget på udstillingen, eller en, der har lavet et nyt smykke, eller altså der sker nogle ting, også når jeg ikke er her. Det synes jeg er super fedt. Der er sådan en energi i det. Der er også en masse udfordringer i, at jeg lige nu er alene, og altså det er en enkeltmandsvirksomhed, og jeg sådan står for alt selv, og jeg har sådan lidt indtil videre lagt lidt en dyd i, at jeg faktisk kan gøre det meste selv, også for ligesom at holde omkostningerne nede som nyopstartet. Så der er selvfølgelig en udfordring i det der med, hvad for en kasket har jeg på nu, og står jeg op om morgenen og siger, okay, hvad er smartest? Er det smartest, at jeg går ned og producerer nu, eller at jeg får opdateret ting til min hjemmeside, eller jeg får sendt pressemateriale ud? Eller men det er ikke sådan, fordi jeg synes, at det er på den måde svært. Det kan bare være udfordrende.
Der er også nogle forhold i det at være selvstændig i forhold til at skulle tage skridtet fra ligesom at sige, nu laver jeg det, jeg godt kan lide at lave, men der er også nogen, der skal købe det, jeg laver. Og hvordan kommer man så dertil, når det, man i virkeligheden brænder for, det er at designe det og producere det, men at der er også bare et element af, at det skal markedsføres. Og jeg kan rigtig godt lide at lave det grafiske, men jeg kan mærke, at det at skulle komme ud over rampen og skulle sælge mig selv, fordi at det er mit navn, der står på de ting, jeg laver, at det er en udfordring. Det er en stor udfordring for mig. Jeg tager jo mit arbejde med hjem, men på en eller anden måde, så føles det alligevel ikke helt som om, at det er arbejde på samme måde, som da jeg tidligere var ansat. Altså der var det meget mere en følelse af, at man måske også lige arbejde i aften, hvis der var noget, hvor at det sker lidt mere loose, eller sådan, så sidder man alligevel lige og har lige computeren åbnet, og så kunne jeg også lige fikse det, eller svare lige en mail. Min kæreste derhjemme, han går og punker mig for, at jeg skal være den nye Pandora, og det har jeg overhovedet ikke nogen ambitioner om. Altså jeg har ikke lyst til, at det skal blive en kæmpe stor virksomhed, jeg skal have alle mulige ansatte, og netop at hele produktionen bliver rykket til Østen, og jeg er bare sådan en administrator, der skal sidde og holde pisken, eller sådan, altså slet ikke. Jeg synes, det er fantastisk, at jeg bor lige rundt om hjørnet, og jeg kan tulle herned og tage min kaffe med på vejen, og altså jeg kan godt lide den der nærhed, og jeg kan godt lide den ro omkring det, og jeg er meget, meget spændt på at så se, hvad fremtiden bringer i forhold til sådan noget økonomisk, og kunne på en eller anden måde balancere det, sådan det ikke bliver for stort.